Danmark har i aften en rapport om et eksperiment i Aalborg. Fysisk træning gør børnene bedre til at regne og skrive. De korte reportageglimt rummer et indslag fra brandskolen i Esbjerg, hvor man træner i slukning af brande på boreplatforme. Et andet emne i programmet er nærradio. Udbuddet i æteren forøges snart kraftigt med nye og endnu mere lokale radiostationer, end vi kender i dag. God aften. Havdige er overskriften på en samtale, jeg har om lidt med gårdejer Erhard Emsen og hans kone fra Ballum. Det er et ægtepar, som blev meget hårdt ramt af stormfloden for 8 dage siden. Ann Nissen har inviteret 3 tegneserieudgivere i studiet. De er 14, 15 og 16 år. Deres blad hedder Danske Tegneserier, og første nummer udkom forleden. Sort-hvid er titlen på en ny grammofonplade fra Lasse Hellner. Vi skal høre et par numre fra pladen. Og så skal vi høre, hvad der er i radioen. Du lytter til Radio Aarhus. Hvis man er træt af dansk TV og Danmarks Radio, så bliver der fra næste år mulighed for at høre et mylder af nye radio- og TV-stationer i Danmark. Og det skal vi så høre lidt nærmere om senere i udsendelsen. Vores første gæst i studiet er som sagt gårdejer Erhard Emsen og hans kone, som er kommet hertil fra Ballum på den sønderjyske vestkyst. Og velkommen til jer. I var nogle af dem, der virkelig fik stormfloden at mærke her forleden dag. Hvad skete der egentlig sidste tirsdag nede hos jer? Ja, det skete jo det, at vi igen blev forfærdeligt overrasket af en stormflod. Lige så vel som vi blev overrasket i 76. Vi blev ikke mindre overrasket dengang. Var det skyldes... Hvornår var I klar over, at den var gal? Jeg kan sige, for mit eget vedkommende, der synes jeg nok, at jeg var klar over, at det er klokken 9, 10 minutter over 9, da man kunne se ud over sommerdiget, at vandet det begyndte at slå over, og så ved vi, så nærmer det sig hurtigt, så snart det løber over. Nu har vi ellers lige fået det lille sommerdige op at stå efter stormen i 76, og det har da også holdt nogle små storme, som vi har haft siden. Men denne gang, der røg det hele sammen. Hvor tæt bor I ved diget? Vi bor en 500 meter fra havet, ja. Det vil sige, at støder jeres marker faktisk op til diget? Vi har meget jord, der støder helt ned til havet. Hvad så? Altså, du kunne så se, at så begyndte vandet at komme over diget. Hvordan udviklede det sig så for jer? Ja, dagens forløb, altså 10 minutter over 9, konstaterer man, at vandet løber over, og man kan se, at det kommer hurtigt. Og jeg går ind og ringer til amtet, tekniske afdeling, og beder om at få nogle sandsække til ejendommen, for at vi kan få stoppet, hvad vi kan nå at stoppe, før vandet det er helt nået op. Og en lille time efter, der ringer jeg så efter Else Kirsten, som var på skolen, og om og sagde, at hvis hun ville hjælpe med at få tingene på loftet, for så var det i hvert fald på høje tid. Det er en time efter, Else Kirsten, da du så kom hjem. Hvordan så det der ud på jeres gård? Der var der vand, måske 5 meter fra vores ejendom. Og jeg kunne se, at det kom stadigvæk nærmere hen imod huset. Så begyndte jeg simpelthen at sætte alt, hvad vi kunne, op på loftet. Alt, hvad vi kunne bære, stole, tage bøgerne af de nederste reoler, tage alt ud af skabene og op på loftet. Var det ikke lidt svært at bevare overblikket og roen, sådan at gøre de rigtige ting? Det var det anden gang, vi har prøvet det, og det gør nok, at vi vidste bedre det her gang, hvad der skulle gøres. Vi gik fra rum til rum og vidste, hvad vi kunne gøre. Vi bevarede faktisk roen, synes jeg. Hvad så med dyrene i stallen? Altså, I har både malkekø og kreatur og grise. Ja, ude i stallen der var vi flere folk. Vi var 3 nok inden til at få tingene løftet op oven på hinanden. Oven på bordene, sofaerne op på bordene, så det stod simpelthen op til loftet. Og ude i stallen, der havde vi en snes små grise, som vi startede med at bære på loftet. Og så begyndte vi så, og ellers alt, hvad det var af
foder, som står i sække og andre ting, som vi vidste, så snart vandet det berørte, så er det faktisk ubrugeligt. Op med det, alt hvad vi så af store og små ting, op med det. Og vand, det kom jo nærmere og nærmere. Det var jo, altså den store tragedie i stalden, den sker faktisk i det, at når saltvandet går i kloakkerne, og så pludselig så kommer det helt op ud i stalden. Det giver jo en mægtig modtryk. Ja. Ja, og dyrene, jeg tror, det er bestemt en meget beroligende situation for dyrene, at den normale mand, som plejer at være i stalden, han er der. For når dyrene, de stod der, da det kom ind bare i 10 cm vand først, og begyndte at blive urolige. Hvis man så gik hen til dem og snakkede til dem, og de kunne høre en stemme, så faldt de til ro. Hvor højt stod vandet, så da det var på sit højeste? Ja, det stod jo nok en meter. En meter? Ja. Men I lod altså for eksempel altså køerne og altså kreaturen, de blev stående alligevel, hvor de stod? Ja. De mindste kalver, de stod sådan med hovedet oppe for. Ja. Men I mistede ingen dyr på det der? Vi mistede ingen dyr, nej. Og det skyldes nok også, at der var så mange mennesker på gården, for da før stormen den var på sit højeste, der nåede 8 civilforsvars militærfolk ind på ejendommen og hjælp med at passe på dyrene og sejle halmknæpper rundt til de forskellige dyr, så de kom højere op. Er I så sådan kommet nogenlunde i orden nu? Altså her næsten en uge efter? Det ser forbavsende godt ud. når man tænker på, hvordan det ser ud få timer efter. Men det er også takket være, at der har været fantastisk mange flinke mennesker at hjælpe os. Man skulle ikke tro, at det så sådan ud for en uge siden. Har I nogen fornemmelse af det økonomiske omfang af de skader, I har haft? Det er svært. Det er der også nogen, der har spurgt om, og jeg har sagt, at jeg synes ikke, vi kan gøre skaden op før næste år efter høst. Vi har mange maskiner og al jorden, som nu har været under vand. Og det er afkastningsevnen, kan vi ikke se, før vi har avlet på jorden igen. Ingen hegn, ingen fersk vand nogen steder, og det lever en masse på, som man ikke sådan umiddelbart i dag kan sætte tal på og regne på. Hvad så, hvis I får altså et reelt tab, altså ligefrem en nedgang i produktionen, kan I så blive gården? Det tror jeg. Det tror jeg. Landbruget, vi kører i hvert fald, vil jeg sige, så stramt i øjeblikket. Vi tåler simpelthen ikke en vi er ikke kreditværdige mere. Det gælder også, selvom du så har din indtægt som lærer. Altså, alligevel er det så vanskeligt. Den bedste sikring, man kunne give, det var vel egentlig at prøve på at forebygge det her. Nu har vi i dag ringet til Sønderjyllands Amt og talt med amtsborgmesteren, som henviser til, at man har jo diskuteret sagen om bedre dige ud for jer, og sagt, at det kan altså... Ja, det kan faktisk ikke betale sig, siger man, der bor for få mennesker i området, og de landbrugsarealer, der er tale om, de er for små, så derfor er man ikke interesseret i at tage den sag op igen. Hvad er jeres kommentar til det, at det kan ikke betale sig? Det er en ordentlig noget, at noget ikke kan betale sig, for når man selvfølgelig... Jeg vil gerne sidde her som repræsentant eller som udtaler mig for en stor del af befolkningen i det sydlige område, som sidder i et ubeskyttet område af et lille sommerdige. Og det står der helt klart, at selvfølgelig kan det da betale sig og redde det stykke Danmark med et havdige. Og det vil jeg gerne slå helt klart, at når det skal regnes om i kroner og øre, så kan man komme til at tænke på, altså enten vi har 15 eller 16 F-16 fly, kunne det ikke næsten være underordnet i forhold til de penge, der nu skal bruges på de diger der. Og jeg synes altså, nogle penge, som det offentlige giver ud, de bør satse på, at befolkningen har krav og ret til at blive beskyttet. Men der er tale om en offentlig udgift på 70 millioner kroner. Er det ikke mange penge også? Altså, men jeg sagde, var det ikke lettere at bede folk om at trække lidt længere ind i landet, så? Vi synes bare, at det er sådan en klar ting, at det selvfølgelig skal et havdige til. Der er ingen, der spørger, om man skal hjælpe narkomaner. Det koster landet frygtelig mange penge. Der er ingen, der spørger, om ikke... Hvis et menneske for eksempel har et sygt ben, men man amputerer ikke bare benet, men
Man helbreder selvfølgelig der, hvor skaden er. Selvfølgelig skal vi have et havdige. Det er helt klart. Og det må vi have. Og hvad så, hvis ikke det kommer? Hvad så? Tør I så godt blive boende? Jamen, det er vi næsten overbevist om, at det kommer. For jeg tror, ingen politiker det vil gå imod det og sige, at nu skal det ske. Vi skal nok have udarbejdet en femårsplan for den jyske vestkyst. Det vil altså hele vejen op. For det er galt både her og det. Og det kan ikke være rimeligt, at den danske befolkning skal bo så utryg. Og derfor appellerer vi nu stærkt til, at politikerne de virkelig sætter sig ind i problemerne og siger, vi skal have nu her udarbejdet nogle planer for hele den jyske vestkyst, for det trænger det i allerhøjeste grad til. Efter stormfloden i 66, der var det et udvalg nedsat, og som har udarbejdet nogle planer, men alt faldt på jorden efter stormen i 76. Men planerne er jo sådan set også udarbejdet nu, og det vi så altså kan slå fast, det er, at over for den tidligere afvisning, der står så altså jeres håb. Vi kan jo ikke løse problemet her i aften, men vi kan altså lægge det frem, og det vil jeg så gjort. Det drejer sig om en investering på 70 millioner kroner og 300-500 menneskers sikkerhed. Tak skal I have, fordi I kom, og held og lykke med det fortsatte oprydningsarbejde i morgen. Tak. Det vagte betydelig opsigt, da skolepsykolog Tove Hvid for en måned siden i dagens Danmark begrundede, hvorfor hun mener, at folkeskolens specialundervisning er et reservat for sociale tabere. Så skriver hun nemlig faktisk i sin bog, Specialundervisning, Udvej eller Vildvej. Lærer Grete Sørensen fra Østervangsskolen i Hammel skrev til os, at Tove Hvids påstand ikke skulle stå uimodsagt. Eleverne på skolen inviterede os til at besøge specialundervisningen, og det gjorde vi så i mandags, i onsdags. Januar, februar, marts, april, maj, juni, juli, august, september. Vi oktober, november, december. Godt, nu kan du dem. Karin, kan du så huske, hvad deler man året i? Januar, februar, marts. De hører sammen. Tre af gangen, hvad kalder man det? Det begynder med kvar. Tal. Et kvartal. Ikke? Så er det ligesom kvarter. Jørgen, du skal starte med lyt og lære. Ja. Var du kommet i gang? Ja. Og du har også sat mærker på. Og du går ind til den ene båndoptager. Du tager den for. Var det? Vil du? Jo, du sidder derinde. Pas nu på, at du ikke skruer den for højt op, så du generer de andre. Ja. Ikke højere, end du selv kan høre. Og Jørgen, når du er færdig med det, så tager du lige fat på Rasmus' staveteknik. Specialundervisningen på Østervangsskolen i Hammel foregår i en nedlagt lejlighed på skolen. Den er ideel, fordi eleverne her kan få plads og ro til at arbejde selvstændigt. Øvelse 2. Han har ondt i sin mave. Mave. Det var brave mennesker. Brave. Jørgen, hvorfor begyndte du at gå til specialundervisning? Ja, det startede med, fordi jeg ikke kunne følge med klassen dernede, og fordi jeg ikke var så god til lydord og alt sådan noget. Altså dansk? Ja. Men det var også galt med regning? Ja, det er jeg over nu. Det er du over nu? Ja. Hvor mange år har du deltaget i specialundervisningen? 4 år. Og du går i 6. klasse nu? Ja. Men den del med regningen, der er du helt kommet med de andre nu? Ja. Hvordan går det så med dansk? Jeg er begyndt at gå bedre, og jeg er begyndt at blive og begyndt at læse mere nu her i 6. klasse. Båndoptageren, som Jørgen arbejder med, er et værdifuldt redskab i specialundervisningen. Men også skrivemaskinen anvendes for eksempel som hertil, at eleven kan øve ordinddelingen på en overskuelig måde. Men der er flere andre hjælpemidler i undervisningen. Her på den såkaldte ritmaster kan eleven selv regulere læsehastigheden. Lars. Han tager sin skoletask. Farvel, siger han. På vejen ud af døren. Jeg kommer hjem klokken 1.
Hvor lang tid har du været med i undervisningen her? 2 år. Og hvordan har du oplevet den? Hvad laver I her, som hjælper dig? Vi både staver og læser, og vi får altid noget for. Kan du godt lide at være her? Ja. Og du får meget ud af det? Ja. Hvornår tror du, du har fået nok specialundervisning, så du kan gå tilbage i klassen igen? Efter sommerferien. Så er du helt med dine andre kammerater? Ja, det ser vi i hvert fald hen på. Mange andre henvendelser pegede på det samme som indslaget her, nemlig at specialundervisning faktisk giver gode resultater. Andre betonede langt mere, at der er store uløste problemer i specialundervisningen. Og det var Svend Fransen, der havde produceret indslaget. Vi har mere om skoler. En ny form for undervisning er på vej ind i folkeskolen. Det har vist sig, at elever, som har problemer i for eksempel dansk og regning og skrivning, de kan få nogle af dem løst gennem fysisk træning. Et barns bevægelsesudvikling har nemlig også noget at gøre med barnets indlæringsevne i de boglige fag. Forløbet er der startet forsøg med såkaldt motorisk træning på skoler i 3 kommuner her i landet. Det er i Aalborg, Aarhus og Hillerød. Her på Gistrup Skole i Aalborg Kommune har lærer Sten Ovesen arbejdet 1 år med ca. 40 børn, der har haft problemer med bevægelsesudviklingen. Forsøget med motorisk træning er forløbet faldet så godt ud, at det skal fortsætte endnu 1 år på Gistrup Skole. Skolen erkender, at fysisk træning alene ikke kan lære eleverne at læse, regne og skrive, men det er en vigtig del af helheden for elevernes udvikling. Gennem spring, rulninger og balancetræning kan der skabes det grundlag, som kan hjælpe eleverne i den øvrige del af skolehverdagen. Det er således med et barn, at det er nødt til bevægelsesmæssigt at være udviklet helt normalt, for at vi kan skabe de bedste betingelser for, at barnet kan lære at læse og lære at regne. Og det oplever vi, at mange børn i folkeskolen ikke har den brede tillæring af bevægelser, således de får problemer med læsning og regning. Og i en række andre fag også. Det kan være alle de praktiske fag. Og så prøver vi her at give dem den ekstra træning, således de kan indhente denne forsømte indlæring her i skolen. Jakob, hvorfor er du med til træningen her? Vi skriver ikke så godt. Det gør jeg. Altså min skrift er ikke så god. Det er jo noget med musklerne i hænderne. Ja. Og så foreslog man, at du deltog i den motoriske træning her. Ja. Hvad har du fået ud af det? Jeg synes, det går bedre, og så skriver jeg også lidt hurtigere og lidt pænere og sådan noget. Hvad er det for nogle øvelser, du laver for at gøre din skrift bedre? Jeg spiller badminton, og så har jeg nogle øvelser derhjemme også, som noget med bold og så videre. Hvor du træner musklerne? Ja. Men du kan mærke, at der har været en stor fremgang i din skrivning? Ja, okay. De største erfaringer, synes jeg nok, jeg høster på barnets hverdag. Barnet får en meget større selvtillid. Og det bevirker, at barnet bedre tør at gå i gang med svære opgaver, hvor det tidligere gav op. Det vil netop sige, at i de fag, hvor det tidligere har været svagt kørende, møder det nu med en større selvtillid, tør at gå i gang. Så måske henvende sig til læreren om at få den ekstra hjælp. Og så har jeg høstet de erfaringer, at der sker fremgang i de fag. Vi har for eksempel set, at mange børn får en meget, meget pænere håndskrift, højere skrivehastighed, får en større udbytte af de praktiske fag i skolen, og får lige pludselig en helt anden position i kammeratskabsgruppen, fordi de kan være med i leg og sport i fritiden. Nu nævnte du skrivninger. Du har et helt konkret eksempel med skrivning. En elev fra 9. og 10. klasse, tror jeg det var. Ja. Jeg har haft en elev sidste år i 9. og 10. klasse, daværende 9. klasse elev, som havde en meget dårlig håndskrift og meget langsom håndskrift. Og eleven oplevede det selv som et stort problem, fordi vedkommende ikke kunne nå for det første at få skrevet eventuelle stile inden for terminsprøver og eksamener, men også at det var en stor belastning
altid at være den sidste, der var færdig, ikke kunne nå sin lektier. Og vi lavede et program til barnet, som det skulle arbejde med derhjemme. Og med de skriftprøver, vi har fra 9. klasse og dem, vi har fra 10. kan man tydeligt se en stor udvikling, hvor både skriften er blevet pænere, men skrivehastigheden er sat væsentligt op. Og det har stor betydning for eleven. Som sagt er forsøget på Gistrup Skole faldet godt ud, og det fortsætter endnu et år. Samtidig vil skolekommissionen i Aalborg udvide forsøget til endnu 2 skoler i kommunen. Det er forsøg med store perspektiver, mener skolekommissionen. Det må for mig se være, at både fysio- og ergoterapeuter, pædagogisk psykologisk rådgivning og skolerne i forening sammen med skolelærerne laver en fast struktur omkring de børn, der har motoriske vanskeligheder. Sådan så man får nogle motoriske træningsprogrammer, der ligesom kan overføres til andre skoler, og så man ikke hver gang, man skal starte sådan noget op, skal lave et forsøg, men at man virkelig kan give træning efter behov. Men ligger der egentlig ikke også en opgave for lærerseminarierne? Bestemt. Nu er man ved at revidere idrætslæreruddannelsen, og vi må håbe, at indholdet af idrætslæreruddannelsen bliver sådan, så det også omfatter motorisk træning. På Gistrups skole udvides forsøg til også at omfatte børnehaveklasserne. Og så er det tid for tegneserier. Og her er så det første nummer af bladet Danske Tegneserier. Det er et blad, som helt er tegnet af danskere. Det er trykt i Danmark. Det er et oplag på 20.000. Og budgettet for det første nummer er på 117.000 kroner. Udgiver af bladet er Dansk Amatørpres. Og det er faktisk jer tre. Det er jo et vældig stort projekt, det I ligger ud med her til et fritidsjob. Kunne I ikke have klaret jer lidt nemmere? Jo, det forsøgte vi også. Altså, den allerførste plan, vi havde med det blad, det var jo først at udgive det i sådan 25 eller 500 eksemplarer, eller nede i det småtingsafdeling. Men så voksede vores interesse for mediet så, og vi begyndte at studere statistikker og begyndte at indhente tilbud fra trykkerier og så videre, så videre. Og så fandt vi ud af, at det faktisk ikke kunne betale sig at lave sådan noget småtteri. Det havde vi arbejdet med før. Og der var hverken penge eller noget som helst særligt i det. Og så var det altså, vi begyndte at spekulere på 10.000 eksemplarer. Men der fandt vi ud af, at hvis vi solgte alle 10.000 og pladet blev en vældig succes, så havde vi faktisk et underskud på næsten 20.000 kroner ved at lave 10.000 og få solgt alle sammen. Nu er bladet jo lige kommet, så I ved endnu ikke rigtigt, hvor mange I har solgt, men faktisk så handler det, så vidt jeg har forstået, også om jeres fremtid, om at skaffe jer noget arbejde. Thomas? Ja, vi vil gerne have arbejde, når vi kommer ud af skolen. Ja. Og med den arbejdsløshed, vi har for tiden, der prøver vi selv på at starte firmaet her. Og hvis alt går vel, så skulle vi have arbejde, når vi kommer ud. Det er vi regnet på i hvert fald. Og vi skulle også gerne have flere medarbejdere. Og så har I sat jer et mål. Alt skal være lavet af danskere. Ja. Selvfølgelig. Ja, det skal det. Det er helt sikkert. Vi må satse på det danske marked. Altså, det skal bakke Danmark op, jo. Ja. Men pengene, det er jo et gevaldigt budget for sådan et nummer. 117.000 kroner. Hvor har I hentet dem? Gennem vores forældre, der havde de taget et lån på 12,5 år. Og de lånte os så de penge gennem Johnnys farmor og farfar, som lånte os 10.000. Og min farmor, som lånte 12.500. Har I ikke våget at gå ned i en bank eller et pengeinstitut og spørge, om de var med på ideen? Jo, det har vi også, fordi vi ser jo de her skilt fra Bikuben, at hvis du står og mangler penge, så har vi råd at komme med idéerne, og så vi vil gerne støtte det danske erhvervsliv osv. osv. Og så gik vi jo derind, Morten og så mig, fordi vi var fulde af idéer, og vi havde lyst til at sætte noget rigtig stort i gang, som vi kunne arbejde videre på, når vi gik ud af skolen, men vi blev hurtigt skuffet. Vi kommer ind, og så spørger de med det samme, om vi er gamle nok, og det var vi jo ikke. Så 15 og 16 år. Så når vi endelig fik os snedt ind til chefen og sad ved hans skrivebord, så spurgte han så, om vi havde noget at have det i, altså om vi ejede hus og fast jord og så videre, så videre. Det gjorde vi heller ikke. Så fremlagde vi vores budgetter og kom med de idéer, vi havde. Ej tak, sagde de så. Altså, nu er det jo faktisk sådan, I er ikke gamle nok, og hver gang I gør et eller andet, så skal jeres værger skrive under på det. Hvor længe bliver de ved med det? Hvad skal de have i sikkerhed, jeres forældre? Ja, vores tro. Og de tror på jer? Ja. Jeg synes, vi skal prøve at kigge lidt ind i
bladet og se på en af de historier, du har leveret ideen til, Johnny. Det er en, der hedder Lærlingen, for at se lidt, hvad det handler om. Vil du prøve at læse en lille stump af det? Ja, det vil jeg godt. Forhold dig roligt, Per. Hvad? Hvad vil I? Undersøg nogle ting. Se her, Lars. En blodig kniv. Hvad har du brugt den til? Til at slagte en høne. Hvor er den? Den hænger på en krog uden for døren. Her er ingen høne. Hvad? Så må reven have taget den. Jeg kan... Løgnhals, du har myrdet Karl. Nej, jeg har ikke slået nogen ihjel. Og sådan får historien faktisk med, den ender med, at Karl bliver hængt. Det er noget, et ordentligt blodigt gilde, det her. Er det det, der skal til i dag, for man kan sælge tegneserier? Jeg vil nok sige, at den historie, det er sådan... Den er endda bedre end dem, der eksisterer på markedet i forvejen. Fordi den er gennemtænkt. Nu er det ikke bare, fordi jeg selv har lavet den, altså. Der er en pointe i den, og der er en mening i den. Det er noget, mange danske tegneserier savner i dag. Jamen, jeres budskab, Thomas, her, det er helt klart, det er mest muligt vold og mor. Det er det, I vil have ud i jeres blad for at komme igennem, eller hvad? Nej, ikke kun. Også spænding, selvfølgelig. Men der er ikke så meget romantik og sådan noget i det her. Nej, jeg har da godt bemærket, at I har for eksempel ikke en eneste pige med i bladet. Hvorfor det? Ja, altså for det første, vi er selv drenge, og vi kommer ikke så langt ind på deres baner. Men vi mener, der er ikke så meget salg i romantik. Ups. Altså det er jo sådan, at vi har studeret en masse salgstatistikker og sådan noget, og har fundet ud af, hvilke linjer vi skulle køre os ind på. Nu er det sådan, at der er ingen af os tre drenge, der forstår noget om at stå hvide brud og hvordan køkken skal indrettes og sådan noget. Og derfor så har vi lagt ind på de baner, vi selv bryder om, altså vold og den slags, og så har vi fundet ud af, at det er faktisk et ret godt salgsområde at komme ind på. Jeg har aldrig hørt nogen tale om, at vold kan være skadelig. Jo, tak. Nå. Det har vi hørt før. Hvorfor siger du det sådan? Jo, for det får man at vide faktisk hver dag. Nej, det er fordi, vi selv har studeret i det, og har læst noget fra 53, hvor der er en, der vi har anholdt skib og skrækker og den slags. Altså, det er heldigvis ikke lykkedes. Morgen, jeg vil godt lige, I ved en lille bitte smule om, hvem der læser jeres blade. Er det jeres klassekammerater, eller hvem er det, I når ud til med det her? Ja, for det meste, eller det er det. Det er, vi er rimelig dog i jævnaldrende, men det er bare lidt ældre. Men det er klart, helt bladet, det er for alle. Og det kan vi se på de statistikker, vi har fået gennem konkurrence. At det svinger enormt meget med... Hvilken aldersklasse ligger læserne i? Det er fra... Ja, den yngste, hun må være 9 år. Det er vist en pige eller en han. Og så har vi en på 43 år. Indtil nu. Ja, altså. Og så ved I også, at der er to piger indtil videre blandt læserne, har jeg hørt. Der er fire. Godt. Ja, lykke til med fremtiden med tegneserierne. Jo, tak. Så har vi fire korte filmreportager fra nogle andre sider af tilværelsen. De steder, vi har været, er Hjørring, Aarhus, Taastrup og Esbjerg. Her lægger vi ud med demonstration af nyt udstyr på Esbjerg Brandskole. Det tog 17 sekunder at bane en flugtvej hen til helikopterens dør. De to ombord blev reddet uden at komme til skade. Helikopteren er en efterligning i fuld størrelse af dem, som flyver til oliefelterne i Nordsøen. Mandskabet på platformene skal kunne slukke brand i en helikopter på 1 minut. Uddannelsen kan de nu få her på Brandskolen i Esbjerg, hvor man netop har fået denne helikopterattrap. Redningsudstyret ombord på platformene bliver også afprøvet her. Myndighederne stiller krav om, at denne redningskapsel kan sejle i flammehav i 10 minutter, uden at de 12 ombord kommer til skade. Redningskapslen bestod prøven. Målinger viste, at der udvendigt var 1000 grader, indvendigt mellem 30 og 35 grader. Det her er en næsten færdig teatermaske. Det er den glade maske.
Bag udformningen af værket står kunstneren Gerda Thune Andersen. Selve det praktiske arbejde er udført af arbejdsløse på produktionsskolen i Hjørring. Kunstværket er i stål. Når arbejdet er færdigt, og det bliver det inden jul, skal masken hænges op på gavlen af byens teater- og musikhus, som hedder Sysseltingen. Det her er Danmarks første kernekraftværk. Sådan er det i hvert fald præsenteret af organisationen Reel Energioplysning. Retfærdigvis skal det nævnes, at kernekraften ikke er smuglet ind i landet af bagdøren. Minikraftværket her kører på ganske almindelig elektricitet fra kul- eller oliefyrede kraftværker. Men hvis modellen nu skulle køre med kernekraft, så skulle der bruges 0,6 gram uran. Det ville være nok til 16 måneders drift. Det er gymnasieelev Søren Madsen fra Skjern, der har bygget modellen. Det er meningen, at den næste år skal bruges i REVs kampagne for oplysning om kernekraft, siger organisationen. Her er to glade danskere, Eva Glud og hendes datter Maria. Efter 3 års kamp har de endelig lov til at være sammen. Politiet har opgivet at rejse tiltale mod Eva Glud for at have bortført sit eget barn. Forhistorien, som blev fortalt her i dagens Danmark den 21. september, er, at Maria i 3 år var anbragt i pleje, mens moren kæmpede for at få forældreretten. Da hun endelig kom igen med sin sag, holdt man alligevel barnet tilbage, og så stak Eva Glud af til Norge og tog Maria med. Det var ulovligt, fordi der manglede et eneste stykke papir, den officielle godkendelse af, at moren måtte passe sit eget barn. Godkendelsen er kommet nu, og politiet har opgivet at rejse sag mod moren for at have krænket det offentliges ret til at bestemme. Lasse Hellner, sort-hvid hedder din nye plade, og det kan man jo sige en farvemæssig kontrast. Skal det tages som udtryk for, at du også synes, tilværelsen er noget sort-hvid i dag? Ja, det kan man godt sige. Det har lidt at gøre med den måde, folk behandler hinanden på. Og sig selv måske også. Fordi mange mennesker tør ikke sige, hvis de har det lidt skidt. Så der er der måske netop allermest brug for, at de siger, at de har det skidt. Og så kan de jo nemlig blive ensomme. Og det er jo noget, som Torben Eschen og Jesper Jensen og Anne Grete Jensen har. Dem, der har skrevet om os, ikke? Og det faldt meget godt i linje med det, jeg havde lyst til at lave. Det handler om folks følelser. Er det nogen, man godt kan være bekendt at komme ud med i dag sangmæssigt? Det synes jeg i høj grad, man kan. Det kan man altid være bekendt. Og man må da godt have et glimt i øjet. Det behøver ikke være den rene selvmedlidenhed og ynke. Men jeg synes ikke, man behøver at kapsle det ind i den grad, som jeg synes, mange mennesker gør. Du vil godt være bekendt at være lidt sentimental, som du er i nogle af sangene. Det betyder ikke. Det vil jeg gerne, ja. Også selvom tilværelsen måske kan have større problemer. Ja, det synes jeg helt afgjort, at der skal være plads til det her også. Det bliver der nu, hvis du går ned og gør dig klar. Vi skal lige have en god fonen af dig. Det er næsten galt. Så. Det er ikke sådan, nogen har øvet sig på det inden. Nej. Tak. Mens du gør dig klar, så vil jeg fortælle, at det første nummer, vi skal høre, det hedder Voksen Vuggevise. Det er tekst af Jesper Jensen, og så kan jeg øvrigt sige, at dem, der ledsager Lasse Hellner, er Ole Fick på guitar, Uno Chikaya trommer, René Syrbak bas og Thor Backhausen klaver. Jeg ligger her og tænker på næsten ingenting, og på hvor meget lykken kan forene. Jeg har forladt dig, kære, for en tid. Og jeg er glad og træt og helt alene. Og jeg er glad og træt og helt alene. Jeg må, hvad jeg har lyst til. Jeg henter mig en øl og tænker lidt på død og forurening. Jeg ved, at jeg får lov at sove ud. Jeg mærker, at mit liv endnu har mening. Jeg mærker, at mit liv endnu har mening. Jeg holder meget af mig. Jeg smiler, mens mit køn får
utroligt passier med forstanden. Jeg ønsker intet anderledes nu. Nej, nej, hvor jeg er bragt på talefod med fanden. Hvor jeg er bragt på talefod med fanden. Gadens blanke sten fortæller mig, hvor meget lykken kræver. Jeg ønsker intet anderledes nu. Nej, nej, jeg ligger i en venlig seng og svæver. Jeg ligger i en venlig seng og svæver. Den næste sang, den handler jo også om kærlighed. Den handler om, er det det? I en stille sommernat, når en ensom lille fugl tager fat, alle lyse længsler ud mod en gennemsigtig himmelhud. Er det det, de kalder kærlighed? Er det det, de kalder kærlighed? Er det en at ligge sammen med? Er det det, de kalder kærlighed? I hvert minut og i hver evighed. Når endnu en ensom sol går ned, vokser ønskerne om tryghed op. I hver sulten tak og smadret krop. De kalder kærlighed. Er det det, de kalder kærlighed? Er det en at ligge sammen med? Er det det, de kalder kærlighed? Selvom vinteren er streng og lang, og samme vilde varme trang. Lever altid, lever overalt, uanset hvad det bliver kaldt. Er det det, de kalder kærlighed? Er det det, de kalder kærlighed? Sammen med, er det det, de kalder kærlighed? Na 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 na
kvartet. Og så kan jeg vist godt tage lidt forskud på programmet næste mandag. Der kommer nemlig Mathilde, så bliver musikhjørnet hendes. Fra en gang næste år, det nøjagtige tidspunkt kender vi endnu ikke, så vil vi her i Danmarks Radio ikke længere have monopol på at sende radio- eller tv-udsendelser her i landet. Til den tid, så vil man måske for eksempel kunne høre Radio Aarhus. Du lytter til Radio Aarhus. Programmet for i dag er først nyhedsformidling kl. 16.05 og derefter den daglige aktivitetskalender. 16.25 fortæller beboerforeningen på Trøjborg om trafikproblemer i Tordenskjoldsgade. 17.00 aktuelt i dag. Vi snakker med DSB og Kollektivt Trafikforbund om nærbanen Skanderborg-Hadsten. DSB er kommet med deres endelige svar. 17.20 fortæller børnegruppen Klønk Aldrig om deres aktiviteter på den nyindrettede kaserne. 17.40 stiller vi op til direkte udsendelser fra byrådsmødet. Det vil være muligt at ringe til Radio Aarhus og kommentere det, der foregår i byrådssalen. Ved sidste byrådsmøde fortsatte Radio Aarhus med debat til kl. 3 om natten. Ja, Radio Aarhus er en blandt mange sammenslutninger og interessegrupper, som håber på at blive omfattet af en forsøgsordning, som gør det muligt for andre end os at få adgang til æteren. Det vi hørte her var et eksempel på, hvordan man kunne tænke sig, at det skulle lyde. Baggrunden er en lovændring fra i år, som giver kulturministeren mulighed for at tillade lokale radio- og tv-stationer i en 3-årig forsøgsperiode. Forhåndsinteressen er meget stor. Et udvalg under Kulturministeriet skal behandle ansøgningerne fra grupper og organisationer, der gerne vil i gang. Ib Hågen har talt med udvalgets formand. Allerede før ministeriet har indkaldt officielle ansøgninger, der ligger der ansøgninger fra omkring 70 forskellige. Det er en lang række kommuner, for eksempel Birkerød og Gladsaxe. Det er sådan noget som Arbejdernes Oplysningsforbund ved LO, og det er Skodsborg Badesanatorium. Det er Adventskirkens lokalradio i Roskilde. Hvilke regler og kriterier vil I vælge, når I giver tilladelser til at sende? Altså, hvem skal have lov? Der er ikke sat nogen begrænsninger for, hvem der kan få lov at få tilladelse i loven. Vi skal prøve at foretage en vis geografisk spredning af dem. Vi vil gerne se forsøg, som er forskellige med hensyn til programindholdet, med hensyn til, om man bruger professionel arbejdskraft eller ikke, om det er noget, man bruger mange penge på, eller færre penge eventuelt. Nu siger du, at man ikke har sat nogen begrænsning. Vil det sige, at man kan forestille sig både reklamesendere og folk, der helt privat sidder og sender hjemmefra? Det vil ikke være muligt at sende reklamer eller bruge reklamefinansiering af forsøgene overhovedet. Men derudover kan man jo så vil I se, hvad der kommer. Organisere det på en hvilken som helst lovlig måde. Det er jo en 3-årig forsøgsperiode. Hvad er så egentlig det langsigtede mål? Det langsigtede mål skulle være, at man ved hjælp af erfaringerne fra de nye forsøg her skulle blive i stand til at komme med forslag om en varig ordning, hvor man altså permanent kan lave enten lokal radio eller lokal tv. Det er den tekniske udvikling inden for kommunikationsindustri, der har muliggjort, nogle vil måske sige nødvendiggjort, forsøget. Radio- og tv-branchen står på spring med et væld af tilbud til fremtidens lokal radio- og tv-stationer. Men hvem skal styre lokal radio og tv? Skal det være private, græsrodsbevægelser eller kommunen? Her på Rådhuset i Ishøj er man ikke i tvivl. Du har i din egenskab af borgmester her i Ishøj Kommune indgivet ansøgning til Kulturministeriet om at køre forsøg med nærradio, altså lokalradio i kommunal regi. Hvorfor har du det? Det har jeg, fordi vi interesserer os vældig meget for kommunikation, og vi er jo i den situation, må man jo indrømme, at det, der var naturligt i bysamfundene for bare få år siden, at man havde lokale aviser, der skildrede dagens begivenheder, den del af kommunikationen er jo faktisk gledet væk, og i dag opfatter jeg det som om, at det er blevet udfyldt af mere eller mindre poppet underholdning på forskellige måder. Og det tror jeg faktisk er noget af kulturrøveri, der sker,
og et beskæftigelsesrøveri fra befolkningen. Vi får ikke lov til at kommunikere, vi får ikke den inspiration, de gamle blade kunne give det lokale samfund. Det mangler vi. Man har talt om græsrodsradio kontra borgmesterradio. Ja, det er jo et godt journalistisk spørgsmål at sætte det så skarpt op. Men jeg ved, at skal man have en nyhedsformidling og en kommunikationsapparat bygget op, så kræver det, at det er noget, der kommer hver dag. På nogenlunde samme tid hver dag. Så man er sikker på, at det, man har hørt lidt om, og det, man ved, der nok vil være i fokus, det kommer også frem. Og den forventning skal fastholdes. Og det er, efter min opfattelse, for stor en opgave at forlange, at græsrødderne skal kunne holde begejstringen i live til. Det var altså et borgmestersynspunkt på, hvordan man kan lave lokalradio. Men der findes jo mange andre synspunkter. I studiet har vi Kåre Sørensen og Kurt Bøje, og velkommen til jer fra gruppen Radio Aarhus. Og det var de to, som lavede den lille prøvesmag til os tidligere i udsendelsen. Spørgsmålet om at holde begejstring i live, altså også at holde en radio i gang ud over den første pionertid. Det var borgmesteren lidt 20 år for, at græsrødderne kunne klare. Hvad siger du til det? Jeg tror, at problemstillingen er lidt en anden, fordi en borgmesterradio vil sammenligne med Danmarks Radio. Det er en producentstyret radio. Det vi gerne vil lave, det er en brugerstyret radio, og det vil aldrig blive kedeligt, fordi at vi satser på en forskellighed og ikke på en alsidighed. Men forskellighed og alsidighed, hvad er forskellen mellem de to begreber? Altså, den opfattelse, som jeg efterhånden har fået af, at Danmarks Radio har alsidighed, det er ligesom, at tingene bliver blandet sammen, sådan at det ligner hinanden det hele. Og jeg mener, det vi satser på med alsidighed, det er... Med forskellighed? Det er forskellighed. Ja. At alle synspunkter kommer til ord, men på deres måde og på deres tid. Det der med at sende på regelmæssige tidspunkter, hvis nu vi tager det projekt, som I selv arbejder med, nemlig Radio Aarhus, hvordan har I tænkt jer det? Vi regner med, at de involverede organisationer de går sammen om at lave et magasinprogram fra kl. 16 til kl. 18. Og så kommer de forskellige organisationsprogrammer til at ligge uden om den tid. Altså på hver sin side af den tid. Så der bliver et fast programtidspunkt, og de programmer, som så yderligere bliver produceret, de bliver så ekstra. Skal der være en generaldirektør, som skal bestemme det der skal bestemmes og afgøre eventuelle diskussionsspørgsmål, eller hvordan vil man klare det? Nej, vi har tænkt, at der skulle laves et programråd, og det programråd skulle sammensættes af de folk, som i det daglige er ansvarlige for de forskellige programmer. Det er sådan, at vi har tænkt os, at til hver udsendelse skal der være en ansvarlig person, og den ene ansvarlige person, han skal så være med til at vælge de folk, som skal fordele dels sendetid og hvordan rækkefølgen i programmerne er. Bliver det meget dyrt det her, Kurt, at gå i luften, som man så må sige? Det skulle det ikke blive. Da I bad os om at vise, hvad det er, der skal til for at kan sende, der gik vi en tur i byen, og så fik vi fat på det udstyr, der står der. Med det, der kan vi sådan set godt gå i luften i morgen. Og med det, jeg har ved siden af mig her, med kufferten her, det er noget, som man har fundet på i Sverige, som man bruger det op til deres lokalradioer. Og det består af en kuffert med en mixerpult til at sætte mikrofoner til, og hvor man så kan sætte nogle båndoptager på, hvor man kan have nogle færdige indspillede programmer, eller hvis man har lavet nogle interviews forinden. Og så kan man sætte den til telefonen, så kan man ringe hjem til studiet, og så kan de så sende den videre til senderen, altså sådan koble den om til senderen. Og så kan man sende direkte. Man kan for eksempel tage den med til byrådssalen og lave et interview med borgmesteren direkte. Hvor meget er her for i den samling, som I nu har anlagt i dag? På bordet der står for ca. 15.000, og i kufferen her der er for en 5-6.000. Men hvis det nu skal være, ikke? Altså hvis man går og skrave det helt ned, så kan man sige sådan en midalderne transistorradio, og så sådan en lille en her, det er vel egentlig nok til, at man faktisk kan sende, er det ikke det?
Det er en lille FM-sender. Det er en lille FM-sender, som kan sende, men man må godt nok ikke bruge dem, de er ret ulovlige. Det er muligt at sende noget, men ikke ret langt. Man skal have en, der er lidt større. Den fylder lidt mere, og koster også en del mere selvfølgelig. Men man skal regne med, at man skal op i en pris på en 10.000 for at få en sender. Og så skal man selvfølgelig have en antenne sat op på taget. Hvordan har I forestillet jer nu? Ved jeg godt, det er kun Radio Aarhus, så man kan forestille sig, hvad man vil rundt omkring i landet. Forskelligheden ikke, men der må være en økonomi i det her. De 3 millioner, som Kulturministeriet har, og kommunernes 3 millioner, det er jo, rækker jo ingenting. Skal vi betale licens til nærradioen? Altså det er helt klart, det bliver ikke muligt at finansiere de her udsendelser via, at enkelte udsendelser er sponsoret af en eller anden radioforhandler, for eksempel. Det bliver heller ikke muligt at bringe reklamer for et eller andet firma. Og det vil så sige, at de penge, som vi ikke får via de kulturpenge, der er stillet til rådighed, dem må vi så hente hjem dels fra de organisationer, som vil lave udsendelser, og også de folk, som vil høre på udsendelserne. Hvordan det skal foregå, det har jeg ikke noget bud på lige nu. Hvis nu du selv kom til at arbejde, skulle du så have løn, eller skulle det være fritidsarbejde? Altså, jeg har ikke fået noget løn indtil nu, og jeg regner egentlig heller ikke med at få det. Ansøgningsfristen er jo langt fra udløbet, og hvis der skulle være nogen, som har lyst til at indsende en ansøgning til Kulturministeriet, så kan man få nogle blanketter i Kulturministeriet, og fristen udløber den 1. februar 1982. Det var så det. Tak for i aften. Ha' det nu rigtig godt, til vi ses igen næste mandag.